Jeg hedder René Christian Blæ, jeg er 39 år gammel. Til dagligdag er jeg ved at uddanne mig som speciallæge i anestesiologi på Aalborg Sygehus. Og ved siden af det, så flyver jeg redningshelikopter ved flyvevåbnet. Og i dag der er jeg til helikopter underwater escape training her i Falkenhuttig i Esbjerg, hvor vi øver at komme ud af en helikopter, der nødlander på vand og synker. I og med, at du skal holde øjnene lukket, og du har ørerne fyldt med vand, og så du bliver roteret under vandet, så mister du 2/3 ud af dine sanser. Du mister fuldstændig en orientering, så vågner du op siddende på hovedet under vand, og så skal til at komme ud af sådan en helikopter. Du først banker ruden ind, og løsner fra seletøjet, og så ud. Så det er en vis stressfaktor involveret i de her øvelser her.